Vi har ikke ordentligt støj. Filmforevisning herude. Det er jo så at sige, nu har vi jo fået smartboard i alle lokaler. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget det bliver brugt, men så har vi afskærmer lige her med gardinet her, og så sidder de her, og det giver sådan en god forstyrrelse, selvom lyden den er her jo stadigvæk. Det er jo også det, vi gør. Men det skal jeg tror, at vi se sådan en film, som er sådan en tår. Hvis jeg er lidt gange lagt tæt af i det, så sker det. Det er vildt, tror jeg. Okay, må man eventuelt komme ud af trappen? Kunne man kun gå ud der? Nej, det gør Klipper ud bare. Ja, tak. Ligger
Aula og den gamle Aula og de voksne hjemmeområde, altså administration og lærer og så videre, og kantine i den her tværgående fløj, og så har man nye fagområder hernede på sydsiden. Så på den måde så er det helt rigtigt, og det er rigtig organiseret, og det fungerer som et rigtig godt sæt. Men jeg synes, at vi skal bruge noget tid på lige at bevæge os rundt i det her rum, fornemme, hvordan det hænger sammen med kantinen herinde, fornemme, hvordan det hænger sammen med afsnittet. Der er sådan nogle små mødebokse, samtalebokse, der er altså, man godt kan bruge tid.